Hey alle sammen. Jeg er tilbage. Så vi tager lidt deathmatch. Tænkte jeg. Så bliver det ikke så meget, hvis jeg dør meget der. Så bliver det ikke så meget ventetid og sådan noget. Vi tager altså se. Okay, nu skifter den så lige map igen. Vi tager CT, tænker jeg. Jeg kan lige CT. Tror jeg T? Dumt. Jeg joiner altså lige CT igen. Sådan. Men det bliver bare lige lidt deathmatch, tænker jeg. Fuck det var godt skud. Fordi så bliver der lidt flere kills, tror jeg, og sådan lidt mindre deaths. Eller der bliver nok ikke mindre, der bliver nok flere, men der bliver mindre deaths at se på. Så derfor tager vi bare lige lidt deathmatch. Jeg tænkte også kunne være en god idé. Ja, det ved jeg egentlig ikke, hvorfor det kunne være. Men det kunne bare være hygge. Okay, der var der en. Var der ikke? Det var nok bare nu. Men nu prøver vi lige at tage uden lyddæmper. 100% uden lyddæmper. Så står vi ellers bare lige okay, hvor jeg. Vi tager den lige med. Okay. Det er der var 2. Payback. Au. Han skulle hårdt. Okay, jeg rammer virkelig af helvedes til lige nu. Så tager vi lige lidt AB. Okay. God, you motherfucker. Fuck. Jeg vil ikke chok. Så tager vi lige lidt P90. Som jeg ikke engang kan dræbe en fucking mand med. Der var en. Han var der så ikke mere. Men så står vi. Okay, det var virkelig dårligt ramt. Så står vi lige her. Her og hygger. Så har vi øje her. Og så kom der en der. Jeg ved ikke, hvordan han bare lige hoppede frem og skød et skud. Eller hvad han en skød, og jeg stoppede mig. Bare lidt luck, I guess. Der er i hvert fald nogen, der... Okay. Lige nu går det virkelig dårligt. Det må vi lige få lavet om på. Det må vi altså lige få lavet om på. Dø. Okay. Han fik jeg så ikke. Var der ikke? Ja. Jeg fik en. Og jeg døde. Og jeg har købt ny Deagle. Og lige nu rammer jeg godt nok dårligt. Den hedder Sunset Storm. Og så sådan et kinesertegn. Jeg har ingen idé om, hvad kinesertegnet skal betyde, men det ser nu meget fedt ud. Jeg kan godt lide den. Jeg kan også godt lide Blaze, det er slet ikke det. Men jeg kan altså lidt... Nej, jeg kan ikke engang bedre lide den her. Jeg er bare blevet træt af Blaze. Nu har jeg haft den i lang tid, så blev jeg lidt træt af den. Og jeg tænkte, hvor selv nogle af de ting, man aldrig bruger, og så selv Deaglen, og så ny Deagle. Jeg synes, det går ekstremt dårligt. Det plejer at gå godt med Deagle. Fordi det skader så meget, og kan skyde okay hurtigt. Og hvis man kan finde ud af våbnet, så er det rimelig godt.
som jeg ikke kan. Men nu kan jeg lige pludselig finde ud af det her. Vi kom derop på at dræbe 3 uden at dø. Det var også okay. Det var også okay. Safe Raptor. Sjovt navn. Der var sgu da en. Der var en. Okay. Hvis der ikke var en, ikke? Så min øjne godt dog blev fucked. Hvad er det? Jeg kan godt lide en Hyper-Beast. Jeg synes den er meget fed. Men der, altså hvis I godt kan lide Minecraft-videoerne, eller hvis I godt kan lide CSGO-videoerne, så smid et like. Eller hvis I ikke kan lide dem, så smid et dislike endelig. Så ved jeg. Og så skriv i kommentaren, hvis det er gået godt, og det I synes, jeg gør dårligt. Og jeg svarer ikke på tåbelige kommentarer. Det gider jeg ikke. Men ja. Så han. Oj. Der var en. Og der var en bagfra. Og der var en der. Nej, der var faktisk en del. Nu tror jeg bare lige, vi prøver. Bare for sjov. Negif. Nå jo, det er sgu da godt. Double kill. Negev er så slet ikke mit foretrukne våben. Jeg hader Negev. God fire rate og sådan noget, men virkelig upræcist våben. Men det er godt på klodshold, så er det virkelig godt. Det er fordi det skader jo okay og skyder sygt hurtigt. Det jo, er det. Ui, der var så en. Jeg tror i hvert fald det er det våben i CSGO, der skyder hurtigst. Så prøv at se. Så er det altså heller ikke mere præcist. Men du kan godt se, hvis man står sådan der, så kan du altså godt nakke nogen. Der er en glad smiley inde under. Au. Men det var sådan bare lige for den her episode, og nu kan jeg ikke engang ramme den her. Så vi ses næste gang.